Dags YouTube og velkommen til min første video. I dag vil jeg vise jer, hvordan man installerer en texture til Minecraft. Du finder din texture. Jeg går bare ind på en random hjemmeside, hvor jeg ved, at den texture er. Og så finder vi godt meget på texture. Tegn og mørkning. Nej, ikke gå på den her hjemmeside minecraftdl.com. Linken i beskrivelsen. Download den. Download gemmer den. Med mange af tekstpakken skal du have noget, der hedder en MC patch. Lad mig google. Så er det en MC patch. Det er for HD og sådan noget mærkeligt pis. Du skal have WinRAR eller 7-zip. Trykker på Windows-knappen. Trykker du på R. Så skal du gennem det, der hedder %appdata%. Så finder du din .minecraft. Gå med den her bin. Hvor jeg klikker på. Jeg kan ikke åbne den her, så kommer den her frem. Og klikker på deres Minecraft stjerne. Og åbner med. Nej, det er jo forkert der. Det er til mods, man gør der. Så går den på texture packs. Nu ser vi lige, det er den her, du har downloadet. Nu prøver vi at se, når man åbner den. Så kommer, hvis de her kommer, så skal du bare trække den ind. Så trækker du den bare ind. Og så når du har gjort det, så lukker du det dernede. Går du på Minecraft. Går der og vælger et eller andet. Så har du tekstpakken. Nej, så skal du med tekstpakken. Vælg den. Gå ud af Minecraft. Find din MC patch. Åbner den. Venter på det, når det bliver færdig. Det kommer sammen på, hvad du vil have, så patcher du. Og nu burde din texture pack virke. Vi ses YouTube.